I et lille land, ikke så langt herfra, boede der en bebrillet mand ved navn Son Michael. Den franske gud, samler af amiiboer og spiller af computerspillene, sejlede en dag ud på en lang rejse for at finde det ultimative spil. Og på hans rejse bekæmpede han mange orker, pirater og pixelinenørder, som bevogtede den gyldne skat, kendt som det legendariske computerspil. Men hvad Michael ikke anede, var at dette legendariske spil var kendt for at kunne være i stand til at transcendere hvem end, der var i besiddelse af det. Number 15. Burger King Foot Lettuce. Og da Michael endelig fik fat i det legendariske computerspil, skete det utrolige. Michael var blevet til en motherfucking fool, dude. Hell yeah, dude. Fuck yeah. Og det er der fortællingen om Michael som en motherfucking ghost. Hov. For fanden, jeg er en gås nu, mand! Jeg kan gå, og jeg kan gåse. Se på mig, bitches! Jeg er en gås! Ah! Fedest, jeg har en støvle nu. I min støvle. Kom her. Ah! Sandwich! Sandwich! Om, om, om. Yeah! Fyld med rappe hits. Ha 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 ha! Oh shit! Ah! Ah nej! Ah, ah. Hvorfor tog du min radio, mand? Ja, hvad så? Jeg tog din radio! Hvad vil du gøre med det, dumme svin? Ah, for helvede! Hvorfor slog han mig? Han opdagede nøglerne væk. Nu kan jeg ikke fange mig. Farvel. Og jeg troede han ellers var der, mand. Så var det bare hans skide støvler, mand. Ha! Du kan ikke stoppe mig. Jeg har din kaffe. I skal se mig. Agér på mit syltetøjstyveri. Jeg har syltetøjet. Sådan her. Jeg gjorde det. Jeg fik et picnic. Yay. Okay, nu kan du godt skride af helvede. Okay. Hvor jeg bare... Yeah, rake in the lake. Ah, okay. Den flot blomst. Den er min nu. Den trænger tilbage. Den er helt utroligt. Nej, den har mig. 1, 2, 3. Hop! Woo! Åh, den fucking brilleabe. Hvorfor er du så bange for mig? Jeg er bare en gås. Helt ærlig. Se, nu spiller vi fodbold. Se, yay. Se. Vi spiller fodbold nu. Vær min ven for helvede! Kom her! Åh nej, herr Gås, ikke gør mig noget. Du er min bedste ven nu! Åh nej, jeg er så bange lige nu. Nu har jeg dit fly! Åh nej, ikke mit fly. Og du får det kun tilbage, hvis du vil lege med mig. Åh, oh, fuck. Hosa, der røg snørbånden op, hva'? Åh, oh, snublede du, lille satan. Briller! Yes! Jeg har din bræ... det er din mor. Okay. Det var bare for sjov. Det var bare en prank. Hvad skal jeg dog gøre med dig, hva? En lille taberunge. Ah! Der går så ud for! Hvorfor fik jeg sådan en taberunge? Og det er ikke faren, det er moren. Det er den rigtige mor! Yay! Jeg er i fjernsynet nu, bitches! Hvis de er gåse, eller... Hvis de er gæs, er faktisk de originale Naruto runner. Wow, hvor går han langsomt. Hvor er min kosthænde? Ved jeg sgu ikke. Prøv at kigge dig selv i spejlet. Ja, det fly, det koster sgu lige 37 kroner der. Men det er mit fly. 37 kroner! Nu tæller du for det fucking fly der!
Men det er mit fly. Gå og røv dit fly. Det er mit fly, som jeg sælger for 37 kroner. Værsgo, her fly. Der er den ledeste gås i hele Gæssebyen. Farvel! En invite for Gæs? Don't mind if I do. Hvad er den her? Jeg er inde, baby. Ah. Det er det fine kvarter. Hej. Bor du her? Hey. Hey, bor du her? Hvad læser du? Læser du noget spændende? Åh, oh, okay. Jeg kan lige bare sådan den unge knæk bare kigger der. Hvad laver han? Hvad laver den gås der? Er det finans? Er det politik? Er det celebrities? Ah, elementær, green kage, watchen. Rap, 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 rap. Åh, jeg skal få mig til at spytte teen ud. Oh, det bliver sjovt. Så skal du drikke teen, og så skal jeg skræmme dig. Okay, okay. Drik teen. Ja! Jeg har din sok. Værsgo. Ja, se, jeg har dine briller. Løb efter mig! Ah, shit! Så tager hun fucking... Giv mig dem! Så vasker vi den her BH. Og så tager vi den ene sok. Og så tager vi den anden sok. Og så tager vi et stykke sæbe. Og løber videre med den. What the fuck? Åh, oh, man, hun har allerede gennemskuddet mig. Den er gang troen på det. Nu kommer jeg til at se fin ud. Jeg kommer til at få en fin sløjfe på. Yay! Vil du have basen? Yay! Åh, oh, du er fandme en idiot, hva'? Men nu, vil du også tage en gåsefri zone, eller hvad? Giv mig den! Giv mig den! Giv mig den! Jeg har copyright på det her billede! Sådan er nu du demonetized! Eller er det mig, der er demonetized? Kom så. Kram rosen. Uha! Jeg så det hele! Herr Riemann! Hun ødelagde din rose! Hun ødelagde din rose! Hun ødelagde din rose! Værsgo! Jeg er Caroline Wozniacki! Ups! Yes! Gås på vej ud! Sådan der. Jeg henter din Amazon-pakke. Jeg er postbud gås. Ups! Hvid zone den vej. Fedest! Åh, oh, en ønskebrønd! Fedt! Jeg ønsker, at... Hvid zone er der adgang til alle. Jeg skulle have haft det bedre ønske. Åh! Oh, det var her, jeg startede. Fedest, mand! Jeg kan komme hjem igen! Jeg vidste det! Sandwich! Sådan der! Så kan jeg få sandwich med hjem! Min mønt! Min mønt! Nu kan jeg få mig et bedre ønske. Yes! Så er det bare hjemad med mønten, og så er det bare hygge sig resten af dagen. Så er det bare igennem... Jamen, oh, da fuck, der var...